Har du set, hvad der kommer der? Nej. Derovre. Prøv at se. Det er jo vores postbud. Er det det? Ja. Ja, han hedder Salemundsen. Det kan være, han har brev med til mig. Vores postbud hedder Salemundsen. Han har cyklet her i mange år. Og når jeg får øje på Salemundsen, tænker jeg mundt i et brev, jeg får. Ingen er så rar som Salemundsen. Han kan fløjte alle melodier. I hvor kan jeg godt lide Salemundsen. Han er god mod hunde, drenge og piger. Aldrig gør min hund af Salemundsen, for han har lommen fuld af kiksemam. Skriv til mig, så kommer Salemundsen. Intet andet postbud er som ham. Folk, der skriver, elsker Salemundsen. Han kan lide sit gode radiojob. Denne sang er skrevet til Salemundsen, men nu må jeg